Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag sidder vi inde på Yellow PP episode 2 med Mads, og vi får unband efter, ja. Men jeg tænker bare, vi jumper, indtil der er nogen, der gider jumpe. Vi har vores første kill sammen. Ej, han er med i vores team! Ja, sgu da. Jeg er allerede fortrænet os også. I'm Saxi PP, han er i, så ham kan vi ikke dræbe. Ja, det er ejeren. Nå, og jeg hjælper, han har headmod. Altid. En. Vi har ikke rigtig jump. Vi har 3 fuld EV, så jeg tror sgu ikke der, og jeg render i fuld EV svær og strings potions og alt muligt. Så der er ikke rigtig noget, og jeg har notch alt muligt op i min chest og alt det der. Ja, jeg kommer! Jeg drikker potions. Det er jeg også. Vi har 2 med strings. Ja, sgu da. Det må du gerne gøre, for jeg har ikke gap, så jeg kan ikke gap. Jeg dør sgu snart. Jeg dør! Der er 3 på mig. Jeg dør! Jeg har 3 HP. Jeg har 3 HP. Jeg går på AX. Nu er han lige død. Jeg er lige for... Ja. Og det er dig. Jeg tager gearet. Gå væk med dig, mand. Midt gear. Efter diamond gear. Diamond, guys. Jeg skal lige op. Jeg har fuld enchanted gear i min inventory, mand. Det var bare easy. Easy flægt, mand. Jeg har 0 gaps, man. Fuck, jeg er fuld
PC med sådan noget sygt gear, hvis der står. Ej, men jeg skruer lige tøjeren. Kan jeg få PV1? Ellers så har jeg en hel inventory, der bare skal smides ud. Inch. Ja. Team info. Vi har 4. Ja, vi har en stack kills. Ja, sgu da. Skal vi tage en EV1 runde? 1 vs 1 duel. Lukas 5. Sådan. Så. No boo. Fuck. Jeg kan ikke se noget på min skærm. Jeg skal lige have skruet op for lys, mand. Så. Ja. Du vandt. Just team accept. Ja. Nå, men jeg tror, det var det for den her video. Hej hej. Mads, vi har wiki i 8 minutter. Nå, tak fordi I gad se med. Hej hej.